Hej. I den her video vil jeg vise, hvordan man gemmer et Inspire-dokument. Det er meget vigtigt, at man gemmer sine dokumenter, så snart man opretter dem, og undervejs, når man regner noget, sådan så man kan finde sine opgaver i Inspire gemmer ikke automatisk, som du er vant til fra Google Docs. For at gemme, går jeg herop i venstre hjørne og klikker på det her lille ikon. Det viser en diskette. Det er noget, man brugte i gamle dage, når man skulle gemme ting. Når jeg trykker på den, så kommer der en menu frem. Den her menu der er en oversigt over alle mapperne på min computer og steder, hvor jeg har gemt ting tidligere. I forrige video så du, hvordan man oprettede en mappe og gemte den som en genvej herover i siden. Nu går jeg herover i siden og klikker på Inspire-dokumenter, og her vil jeg gerne gemme mit dokument. Jeg kalder det for dagens modul, modul 2 Inspire, og trykker gem. I tilfælde af, at din menu ikke ser helt sådan her ud, at der ligesom mangler noget, så kan det være, at du ligesom skal have trykket på den her lille pil, der vender nedad, så kan du se flere mapper på din computer og vælge andre steder at gemme det. Det vigtige er at starte med at gemme dokumentet. Vi kan se, at dokumentet er gemt, når navnet står heroppe i toppen af dokumentet.